I dag, der skal vi spille Emergency Hamburg. Og det er et spil, hvor man kan have forskellige jobs. Man kan være, lastbilchauffør. Man kan være kriminel. Man kan være politi. Man kan være buschauffør. Man kan være, det er egentlig, man kan være læge, og man kan være brandstation, og man kan være politibetjent. Og det er alt, hvad man kan. Jeg vil prøve at spille det her i dag. For første gang, eller ikke for første gang, men jeg har prøvet det lidt før. Så lad os lige se, hvordan det går. Der står, at jeg skal køre til den nærmeste sådan vending machine. Sådan en flaskeautomat. Nej, hvordan siger man det? Automat, hvor man kan købe ting. Og jeg har starterbilen. Og I kan også, når jeg lige hurtigt går ud af bilen, så kan I lige se, at jeg ikke har nogen penge overhovedet. Det burde stå nede i højre hjørne, står der, at jeg lige har fået 360. Så nu har jeg så fået lidt penge. Okay, hvordan har jeg fået 10.000? Jeg tror, det er det, man starter med. Jeg er ikke helt sikker. Men hvis det nu er, så kan I også bare selv gøre det. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal køre hen. Jeg tror, vi skal prøve at køre til juvelbutikken. Det er den der hedder Juveler. Her kan I se mappet. Og jeg vil blive mega glad, hvis I likede og subscribede. Fordi at så kommer vi tættere på at ramme de der 200 subscribers. Jeg kunne simpelthen ikke lige finde det, så vi må lige prøve os frem, tænker jeg. Vi kan jo lige køre ind til en tankstation. Og så gøre det. Og så prøve at røve. Jeg ved godt, det ikke er så godt lige nu. Men en start, det er nok altid at røve en tankstation, for det er sådan lidt det længste væk. I skal aldrig, I skal ikke køre herhen og røve noget til at begynde med, hvis I godt, jo mindre I godt vil whisk og tage penge, men hvis I godt vil være sikker på at tage penge, så skal I køre herned og røve noget. Vi kan lige hurtigt køre herhen, for her ved jeg, at man kan røve. Sådan der. Hold da dem led. Jeg sidder fast. Ej, den kan jeg ikke tage. Nej. Ikke se, politiet kommer. Nej. Jeg tror bare, vi tager ud, inden politiet kommer. Ej. Okay. Jeg kan lige tage min telefon frem lige om lidt. Så kan I se her. Så går jeg ind på kriminel-appen. Så står der, at jeg vil miste politiet om sådan 5 minutter og 50 sekunder. Og så, når den tid er gået, så får jeg de penge. Så står der stolen money, stjæl penge. Og så står der pengene under, og jeg har kun tjent 1.500 på det. Hver gang jeg røver noget, så bliver det lidt mere kriminel. Så de der penge har vi ikke fået endnu. Det skal vi vente 5 minutter med, men jeg er villig nok til at blive ved med at røve. Jeg tror, at det vil være en god idé, hvis vi kørte hen til banken. Der er nok en, der skal røve den nu. Tror jeg. Ej, det skal han ikke. Og jeg tror, at det kunne være fedt måske at spille det igen, hvis I vil se det her igen. Nej. Ej.
Hvor det ærgerligt. Så det vil sige, at jeg faktisk mister mine penge. Det var ikke så godt, kan man sige. Jeg tror, at vi får lige klippet hen til, at jeg kommer ud. Jeg er tilbage fra fængslet. Det var ikke lige så godt, at jeg blev anholdt. Jeg tænker lige, at vi laver et røveri, som fungerer. Så, altså, jeg kan se, at der er en pistol-ting her. Så det kan, altså, jeg tror, man kan købe våben der. Og så må vi se, hvad vi har råd til. Vi har 10.000. Et metalbat kunne man... Ej. Den kunne vi prøve. Eller hvad? Damage. Jeg tror, den er bedre. Jeg tror, at vi skal prøve at køre ind til juvelbutikken igen. Og så tror jeg godt, vi kan få råd noget. Ej, der er mange politier der. Det kan være, at vi kan nå at komme derhen, så... Det er mega godt for os. Og så kan vi fortjene nogle penge. Jeg tror også, at vi skal spare op til en anden bil. Jeg tror bare ikke, vi har nok penge, fordi man starter på 10.000. Jeg synes sgu lige, vi skal have battet fremme. Ej, hvad laver jeg? Jeg tror, jeg har tænkt mig at prøve at slå politiet. Hvorfor? Det virker ikke. Ja, det er ikke så godt. Jeg tror, at jeg skal trykke F. Nej, det er det ikke, det er det ikke. F. Vi kan lige så godt lige tage så meget, vi kan, inden politiet er her. Jeg kan høre dem. Så, altså jeg tror, at vi får for over 1.000 her. Det burde vi. Jeg kan lige tage batter frem. Bare lige, jeg ved, de er her. Hvad? Er de her ikke? Jamen, så kører vi det bare. Så kan jeg lige tjekke, hvor han er henne. Han er med pistolen. Han er ved den der rundkørsel. Prøv at tænke, hvor hurtigt sådan den dyreste bil er. Den må sikkert koste meget. Vi kan alligevel køre over 100 km/t med den her bil. Var den ikke hernede? Har jeg kørt forkert? Det har jeg. Ej, nej. Ikke det der, tror jeg. Jeg tror ikke, det er en god idé. Please. Ej, jeg skal ikke miste det her. Og på det her tidspunkt, så er jeg lidt forkølet. Det ved jeg ikke, om I kan høre. Men det er jeg i hvert fald. Vi bliver til at køre. Vi bliver til at køre. Ej, nej, jeg kan ikke køre hen til ham. Nej, det er ikke så godt. Han følger efter mig. Hvordan skal jeg slippe væk, når han har sådan en god bil? Er det fair at have så gode politibiler? Det er det, fordi han kører galt. Han kører galt. Vi kan godt. Vi kan prøve at køre ned på motorvejen. Jeg kan i hvert fald ikke se ham mere. Jeg ved ikke, hvor vi kører hen, fordi der er ikke nogen steder, vi kan sælge til her, tror jeg. Nej, jeg kom til at... Det er der der. Det er der faktisk. Der er til højre. Jeg tror, vi slap væk fra ham. Jeg har lagt mærke til, at man også får bedre at køre over for rødt lys og køre for hurtigt. Det giver nok også mening. Det gør man jo også i virkeligheden. Containersted. Okay.
Altså, jeg har ikke tjent mine penge ind endnu, for det der bed der, så jeg ved ikke, om det var en god idé. Jeg fik det ikke engang brugt. Men det finder vi jo ud af, om det er godt snart. Men jeg tænker, at vi skal til at slutte videoen af. Så vi ses i næste video.